Gennemsnitstemperaturen i de danske farvande kommer selv på en varm sommerdag sjældent over 15 grader Celsius. Mange, der falder i vandet, drukner ikke, men fryser ihjel, før de bliver fundet. Et menneske afgiver sin varme 5 gange hurtigere i vand end i luft. Varmeafgivelsen afhænger i høj grad af personens påklædning. Jo flere lag tøj man har på, jo mindre er varmetabet. På land kan man få varmen ved at bevæge sig. I vandet bliver varmetabet større, jo mere man bevæger sig. Man skal altså forholde sig så roligt som muligt. Afgivelsen af varmen til vandet er særlig stor fra lysken og fra siderne af brystkassen ind under armene. Derfor skal den nødstedte ligge sådan i vandet. Benene bør være samlede og bøjet opad, og armene holdes ind til brystkassen. På den måde afgiver kroppen kun halv så meget varme, som hvis man svømmede. For at kunne holde sig i ro i denne stilling, må man bære redningsvest. Redningsvesten forhindrer altså ikke alene druknedøden. Den nedsætter også risikoen for at fryse ihjel. Følg Søsportens Sikkerhedsråd. Specielt små både, som ikke har mulighed for at have en VHF-radio ombord, bør have en privat radio, som kan give forbindelse til land eller til andre både. Nogle steder er det muligt ved hjælp af en særlig tonekontakt i forbindelse med privatradioen at få forbindelse med politi eller til personalet på et af de fyr, der har døgnvagt. Her er alarmcentralen. Her er alarmcentralen. Sætter Hage fyr. Jeg hører dig godt. Skifter. Ja, jeg har i øjeblikket noget røgn med koblingen der, men jeg skal nok få tjek på den. Det vil jo godt gøre mig en stor tjeneste. Og ring til min kone der på 22 98 33, og sige, jeg kommer lidt senere hjem. Jeg har forstået det. Det er jo 22 98 33. Jeg ringer med det samme til din kone. Vil du være venlig op? Her hjalp privatradioen, så konen ikke blev nervøs og alarmerede politiet. Derved undgik man at sætte en stor og kostbar eftersøgning i gang. Tonekontakten fås hos Dansk Motorbådsunion. Følg Søsportens Sikkerhedsråd, for kun en tåbe frygter ikke havet. Brochurer fås på faldstationer eller hos Søsportens Sikkerhedsråd. Havet har fået sine egne hovedveje for erhvervstrafikken. Når store skibe sejler i de danske farvande, kan de kun følge bestemte ruter, hvor der er dybt nok. Derfor har man lavet særlige veje til erhvervstrafik, og her skal fritidssejlere passe ekstra godt på. Et stort skib kan være flere kilometer om at stoppe, og meget ofte kan det ikke komme af vejen. Derfor skal fritidssejlere holde sig på god afstand. Skal man krydse disse veje, skal det ske vinkelret på ruterne. I denne brochure kan de se de steder, hvor der er særlig grund til at være forsigtig. Læs brochuren og følg Søsportens Sikkerhedsråd, for kun en tåbe frygter ikke havet. Brochurer fås på faldstationer eller hos Søsportens Sikkerhedsråd. Hvert år sker der flere eksplosioner og brænde i fritidsfartøjer. Hvad siger du til en kop kaffe, mutter? Det lyder lækkert. Hvornår er vi inde? Om en halvanden times tid. Fint, så går jeg ind og laver det. Blot en gnist fra tændingssystemet eller en tændstik er nok. Denne mand har prøvet det. Ja, det er det værste, jeg nogensinde har oplevet. Da vi ville starte motoren, det var en stor dreng, der gjorde det. Godt og ild i båden, det giver knald. Og jeg kunne se, at jeg ikke kunne gøre noget, og det galt om at komme ud. Vi har heldigvis redningsvest på. Men jeg håber aldrig nogensinde, jeg skal opleve det mere. Hvordan undgår man den slags ulykker? Gør det til en regel at lufte ud og snus efter i deres båd. Er der lugt af olie, benzin eller gas?
Når brændstof flyder omkring i bunden af båden, udvikles der eksplosive dampe, og kun en kop fuld benzin har samme sprængkraft som et kilo dynamit. Undersøg om ledningerne er tætte og slutter godt til. Læs pjæsen og følg Søsportens sikkerhedsråd, for kun en tåbe frygter ikke havet. Brosyrer fås på faldstationer eller hos Søsportens sikkerhedsråd. Vejret skifter ofte karakter i Danmark, og på havet mærker man forandringerne særlig voldsomt. Det er ikke nok at vide, hvordan vejret er, man må også vide, hvordan det bliver. I hele landet kan de få landsvejrmeldingen på 0054 og lokalvejrmeldingen på 0053. Radioen bringer vejrmeldinger flere gange om dagen. Fra i aften muligvis tiltagende til ca. 12, til tider regn eller byer, i øvrigt mest god sigt. Sundet, Bælthavet og Kattegat, sydvestlig og vestlig... Lyt til vejrmeldingen, læs pjæsen og følg Søsportens sikkerhedsråd. For kun en tåbe frygter ikke havet. Brosyrer fås på faldstationer eller hos Søsportens sikkerhedsråd. Der sker hvert år flere hundrede kæntringsulykker med små både. Det er derfor vigtigt, at både er synkefri, så man kan holde sig til dem, til hjælpen når frem. De kan selv undersøge, om deres båd er synkefri, men gør forsøget tæt ved land, hvor de kan bunde. En båd er synkefri, når den ved havari kan flyde med personer og udrustning. Læs pjæsen og følg Søsportens sikkerhedsråd, for kun en tåbe frygter ikke havet. Brosyrer fås på faldstationer eller hos Søsportens sikkerhedsråd. Det her ser jo dejligt ud. Her er fred og ingen fare. Tilsyneladende. Men frelandsvind og strøm kan på kort tid føre et let fartøj langt bort fra kysten. Det er næsten umuligt at manøvrere en gummibåd op mod vinden. Hvad der er risikofrit for en større båd, kan være katastrofalt for en legetøjsbåd som denne, eller for en luftmadras. Ubetænksomhed kan medføre store og dyre redningsaktioner. Når børn lærer i vandet, skal de altid være overvåget af en voksen. Det er klogt at være på den sikre side. Læs pjæsen og følg Søsportens sikkerhedsråd, for kun en tåbe frygter ikke havet. Brosyrer fås på faldstationer eller hos Søsportens sikkerhedsråd. Retsejlads er en dejlig sport, hvor man får brugt sine muskler og får føling med vind og bølger. Retsejlere kan ikke undgå at falde i vandet, så det gælder om at være fornuftigt klædt på. Vandet er for det meste koldt, og kulde giver nedsat reaktionsevne og måske krampe i musklerne. Først og fremmest skal du tænke på din påklædning, når du stiger til søs på din windsurfer. Bukserne, som jeg har på, dem skal du altid trække i. Den specielle dragt beskytter mod kulde, når du falder i vandet. Det er ikke nok at have badetøj på.
Naturligvis skal du også have svømmevest på. En grundig instruktion og det rigtige sikkerhedsudstyr kan spare begyndere for mange vanskeligheder. Ved frelandsvind kan brætsejleren let drive til havs og komme i virkelig fare. Er uheldet ude, så bliv ved dit bræt. Havets færdselsregler gælder for brætsejlere som for alle andre fritidssejlere. Ikke mindst reglen om at tage hensyn til andre. Undgå især at sejle ind mellem badene. Selvom man er rutineret, må man ikke slække på sikkerhedskravene. Sejl aldrig ud alene. Brug ledsagebåd på længere ture. Nyd din sport, men sørg for den nødvendige sikkerhed. Kun en tåbe frygter ikke havet. Følg Søsportens Sikkerhedsråd. Her er Lyngby Radio. Hvert år ofres meget store summer på søredning. En del af disse udgifter kunne spares, og mange bekymringer undgås, nemlig i alle de tilfælde, hvor der er tale om falsk alarm, blot fordi fritidssejleren har glemt at ringe hjem. Hallo, Michael. Det er far, hils mor og sig, at jeg er noget forsinket, men jeg er hjemme inden mørkets frembrud. Hvis du bliver forsinket eller ændrer planer, så underret familien. Jeg er gerne med, kerne. Undskyld, men må jeg låne telefonen? Ja, det må den da. Det er lige heromme bagved. Og så vil jeg gerne. Har du ikke radio ombord, så husk at ringe hjem, så snart du kommer i land. Ja, dog, det er Bjarne. Vi er lige kommet i land nu. Jeg ringer så hurtigt, jeg kunne. Ja, vi tager ud på mellemdybet, og i dag er det kun Mogens og jeg, der tager afsted. Godt, godt. Kan du have en rigtig god tid? Jo, tak. Hvad tid regner I med at være hjemme? Ved en 6-7-tiden skal du regne med at se os igen, ikke? Fortæl familie eller venner, hvor du sejler hen, og hvornår du regner med at være tilbage. Vi tager Mogens båd. Den lille røde med den hvide stribe, du ved, ikke? Hej. Og fortæl, hvordan den båd, du sejler i, ser ud. Er du blevet forsinket eller har ændret planer, så husk at ringe hjem. Det skylder du din familie og samfundet. Følg Søsportens Sikkerhedsråd, for kun en tåbe frygter ikke havet. Vintervejr er ikke løssejladsvejr. Derfor er de fleste både taget op på land. Vejret er ustadigt og kan hurtigt skifte. Og alligevel er der i vintermånederne mange små både på vandet. Det er altid risikabelt at sejle i små både. Men det er særlig risikabelt om vinteren. Vil man sejle ud i en lille båd, bør man træffe alle rimelige sikkerhedsforanstaltninger. Vær vand- og vindtæt påklædt yderst og have noget varmt på inderst. Hør lokalvejrmeldingen, men vurder også selv vejret. Medbring redningsvest, reserveåre, anker med 30 meter line, linsepumpe eller øse, fløjte eller tudehorn, lygte, nødraketter og walkie-talkie. Kan vi sætte det hele med? Ja. Alt i orden, tager du den for os? Hold øje med, hvor båden driver hen, især ved frelandsvind. Selv en lille uopmærksomhed, som for eksempel for stor iver ved fangst eller jagt, kan være katastrofal. Alene i månederne omkring årsskiftet 80-81 omkom der 25 mennesker ved kæntring af små båd. I frelandsvind kan bådene drive til søs, hvis for eksempel motoren svigter. Så længe man kan blive i båden og har sit sikkerhedsudstyr, så har man også mulighed for at klare sig. Hvis man kæntrer eller falder over bord om vinteren, så hjælper selv en redningsvest ikke meget. Man fryser ihjel. Derfor, hvis de vil sejle ud i den kolde tid, så gør det ikke med livet som indsats. Kun en tåbe frygter ikke havet. Følg Søsportens Sikkerhedsråd.
Fritidsfiskeri og jagt på havet, det er en dejlig beskæftigelse. Og for mange danskere er det en væsentlig del af deres liv. Tidligere op om morgenen, og så afsted. Termokande, kaffe og madpakke. Men der kan være langt til et toilet. Det er der selvfølgelig råd for. Han fulgte ikke søsportens sikkerhedsråd. Følger du dem? I de senere år er næsten alle, der omkommer ved søsport, omkommet ved kæntring med små både. Det er en dum måde at dø på. Sid ned, når du bjerger garn. Gør det over hæk eller stævne. Sid ned, når du skyder. Kort sagt, sid ned under alle forhold. Også hvis du skal tisse. Gør det i en spand og kom sikkert i land. Følg søsportens sikkerhedsråd. For kun en tåbe frygter ikke havet. Veste giver tryghed. Der findes veste, der passer til et hvert formål og en hver situation. Der er svømmeveste, redningsveste, selvoppuslige veste og sejlerveste. Der er endda hundeveste. Men brug kun varedeklarerede veste. Sørg for, at den vest, du vælger, passer i størrelsen. Tag redningsvest på og følg søsportens sikkerhedsråd. Fyrværkeri og affyring af raketter er normalt forbundet med fest og glæde. Visse former for fyrværkeri er imidlertid reserveret søfarerne, der ønsker hjælp. Hvide og grønne raketter og lyskugler bruges, hvis man har behov for en hjælpende hånd. For eksempel at løbe tør for brændstof og gerne vil slæbes i havn. Røde raketter, røde håndblus og orange røg må kun bruges, når der er umiddelbar fare for liv eller skib. Nødsignaler er ikke til at spøge med. Brug dem med omtanke og følg søsportens sikkerhedsråd. Jens synes brætsalads er smart. Han sejler alene ud i frelandsvind. Han har ikke haft energi til at lære det ordentligt. Hans påklædning er forkert, og hans kondition er dårlig. Frelandsvind og strøm driver ham længere og længere til søs. Han er alene, og hvis ingen opdager ham, er han i livsfare. Brætsejler udgør knap 10% af fritidssejlerflåden, men tegner sig for omkring 30% af søredningsoperationerne. Brætsejlads er en dejlig sport, men den kræver en god kondition. Vær rigtig påklædt og sejl aldrig alene.
Lær brætsalas og pas på risikoen ved frelandsvind og strøm. For kun en tåbe frygter ikke havet. Følg Søsportens Sikkerhedsråd. Brochurer fås på Falckstationer eller hos Søsportens Sikkerhedsråd. Jeg går på sejlerskole, fordi vi tænker meget på at anskaffe sådan en båd i familien. Og jeg tør ikke tage ud og sejle, uden at have lært det. Derefter tager vi fordelen af fugten. Jo mere du ved om at færdes på havet, desto mere glæde har du af fritiden til søs, uanset hvilken båd du sejler i. Hvis vejret pludselig bliver dårligt, gælder det om at kende sin båd og vide besked om risikoen på søen. Klubber, oplysningsforbund, aftenskoler og andre tilbyder både teoretisk og praktisk undervisning. Og så kan du udmåle din kurs heroppe på den anden side af parallellinealen. Her har du to maskindrevne skive, og de sejler en fart og styrer en kurs, der vil føre til kollision der. Hvem af dem har vigepligt, Kirsten? Det har din orange båd. Og Lame vil søge at producere mere varme, så musklerne spænder sig, der begynder at komme kulderystelser. Ja, nu har jeg lyst til at prøve det nu. Kursernes indhold er fastlagt af Direktoratet for Søfartsuddannelsen. Når du har gennemført kurset, har du større chancer for at klare en kritisk situation. Lær at sejle. Følg Søsportens Sikkerhedsråd. Kun en tåbe frygter ikke havet. Brochurer fås på biblioteker, faldstationer og hos Søsportens Sikkerhedsråd. Overtager du lånet? Jeg kommer lige til at gå op og redde. Ja, det skal. Bliv ombord. Brug sikkerhedssele og livline. Find steder ombord på din båd, hvor du kan gøre livlinen forsvarlig fast. Ja, op i den grønne. Ja, det er fint. Sikkerhedsseler og livliner findes i forskellige størrelser og udførelser. Varedeklaration giver sikkerhed for kvalitet. Hvad synes du, den sidder? Sidder lidt stramt over ryggen. Nå, vi skal også lige have den ordentligt ned heromme. Sådan der, ja. Sikkerhedsselen er personligt udstyr, som skal tilpasses netop dig. Sådan der, ikke? Og så er du klar, så kan du... Brochurer fås på biblioteker og faldstationer. Følg Søsportens Sikkerhedsråd, for kun en tåbe frygter ikke havet.